Så kan jeg byde velkommen til det her interview, hvor jeg har æren af at sidde sammen med Christine Madeleine, som jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til at interviewe. Særligt fordi, at hun er en af de personer, der nok har været i min forløb i længst tid. Ikke fordi hun nødvendigvis har haft brug for at gentage det igen og igen, men fordi hun har haft brug for at bruge de her metoder og rent faktisk sørge for, at de virker til fulde, for at få dem til at lykkes for lige præcis hendes forretning. Så derfor så er der rigtig, rigtig mange gode erfaringer i det her interview, er jeg overbevist om, og jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad du har at sige. Men jeg vil bare lige starte med at sige velkommen til dig, Christine. Mange tak, Kasper. Det er en fornøjelse at være med her. Selvfølgelig. Og det er lyst til bare lige sådan at starte med sådan egentlig at forklare sådan, hvem du er og hvad du laver den dag i dag. Ja, jeg er psykoterapeut, og jeg hjælper især en bestemt gruppe af ramte mennesker, og det er hjernerystelsesramte, med at komme fri af deres senfølger, uden at senfølgerne følger med i deres nye liv. Det er jeg blevet ekspert i, og egentlig så i starten, jeg var i dit forløb, der tænkte jeg kan jo hjælpe med alle følelser og fysiske problemer, så bring it on, all of it. Og du blev ved med at sige i flere måneder, at jeg skulle fokusere på én niche. Og så blev det mit endelige valg efter 6 måneder, hvor jeg spildte ikke tiden, men jeg kunne have været kommet lidt hurtigere i gang, hvis jeg havde valgt en niche. Fordi jeg selv har en hjernerystelseshistorie, så ved jeg, hvordan jeg kan lykkes i at hele mine egne hjernerystelser. Så prioriterede jeg simpelthen, at det var mit fokus. Så i dag er jeg blevet ekspert i at hjælpe folk, der er ramte og sidder fast i deres senfølger, i hvordan de lykkes i at få minimeret senfølgerne, og for en del af dem at komme helt fri af senfølgerne. Det er ret fantastisk. Det er fedt. Og lad mig lige høre, fordi igen, jeg tror, jeg kender svaret på det, men jeg ved også, at det er noget, der måske kan være sådan ret godt for andre at høre. Din baggrund op til det her, altså igen, for jeg ved, at du har en masse, uddannelse, certificering og alt muligt bag dig og så videre. Så hvad havde du i bagagen på det her tidspunkt, hvor du ligesom begyndte at finde ud af, at du skulle niche dig ned? Altså fordi du ved jo rigtig meget om rigtig mange forskellige ting. Hvad er din sådan bagage af certificering og uddannelser og så videre? Ja, det er sandt. Jeg har et hav af viden og uddannelser, så jeg er uddannet psykoterapeut på 4 år, og det er i den psykosomatiske traumemodel. Det vil sige, at jeg kender til den her forskel på de følelsesmæssige traumer og de fysiske, og hvordan de hænger sammen. Og det er lige præcis det, jeg anvender for de hjernerystelsesramte. Så er jeg også zoneterapeut, og så er jeg også altså en almindelig samtale i psykoterapi er også en del af at høre hjernerystelseshistorien, fordi det er der også en forløsning i, især fordi jeg forstår at stille nogle endnu dybere spørgsmål, end lægen gør, eller andre kompetente vejledere. Og så har jeg jo kurser i et hav af ekstra uddannelser, transbiologisk traumaterapeut, som der sikkert ikke er ret mange, der har hørt om, men det er meget effektiv traumaterapi. Ja, det er fedt. Super. Så okay, så din rejse var igen her med, du har din baggrund, du har rigtig mange ting, som du kunne. Du skulle finde din niche og finde ud af, okay, jeg har selv været hjernerystelsesramt, så jeg kender til den her målgruppe, og føler også, at jeg gør en forskel for dem. Og så var det der, hvor du sådan begyndte at få hjælp også til at niche ind. Hvor var du kommet til, da du kom til os i din rejse? Altså du ved, hvor langt var du? Hvad var årsagen til, at du valgte ligesom at teame op med sådan nogen som os? Jeg valgte at teame op med jer, fordi at jeg kan se ideen i at komme bredere ud online, og det havde jeg brug for jeres hjælp, og især den tekniske hjælp, som jeg er meget taknemmelig over, at jeg får konstant og hele tiden, fordi jeg er teknisk udfordret. Så min rejse derfra var vel 7 år, hvor jeg var psykoterapeut og havde mange forskellige klienter, og før det har jeg også været folkeskolelærer i 25 år, så jeg er 60 år i dag, så jeg har stor livserfaring, har mødt mange mennesker i mit liv, og så vil jeg bare lykkes i at udbrede den her metode til at få hjulpet mange flere fri af deres senfølger og deres fysiske skader, og at de kan få deres liv tilbage, at man kan udfolde det, man ønsker sig i sit liv, det man drømmer om. Så det er vigtigt for mig, især fordi, at jeg selv har prøvet at sidde fast i 2 år i senfølger, og fundet metoden til, hvordan jeg kommer fri af det. Jeg har faktisk 9 hjernerystelser i mit liv. Så men lige tilbage til at hele dem alle sammen. Og lige tilbage til, efter det 6 måneder i første år, jeg var i jeres forløb,
der nåede jeg endelig så langt i forløbet, at jeg nåede til modul 6 og havde lært at lave et webinar, der fortalte om min egen forståelse af, hvad der skal til for at hele sig. Og det webinar, det solgte for 86.000 i august måned. Og så kunne jeg jo virkelig se, hvor det virker at have en funnel og holde et live webinar. Helt sikkert. Så det der igen, og der er både webinardelen, og nu har vi også nævnt omkring det her med nicheret og så videre. Er der så nogle ting, du sådan kan pege på, sådan at sige, det var de her ting, der var vigtige, at jeg ligesom skulle forstå, for sådan for alvor kunne få tingene til at lykkes, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed. Du er faktisk den eneste, der har fået en 100K Award 2 gange, ikke fordi det kun er 2 måneder, du har omsat for plus 100.000, men fordi at du også har gennemgået et navneskifte, og så gav vi dig lov til at få endnu en også, hvilket jeg synes er super berettiget, og den er på vej faktisk til, der kan jeg også lige berette om, så jeg tænker, den kommer i postkassen inden for et par uger. Men det der ligesom er tankevægtende, det er, altså er der nogle ting, du sådan har peget på, eller kan pege på i forløbet og sige, det var de her ting, jeg sådan skulle forstå og skulle lære, for jeg sådan begyndte at kunne få tingene til at virke for mig? Ja, altså blandt andet det, som I forklarer om mechanic mentality og magic pill mentality, der har jeg nok været på magic pill i lidt for lang tid, til at jeg endelig blev udholdende og fokuseret på lige præcis et område at være niche ned i. Det har været en øjenåbner. Og jeg er også rigtig glad for det modul, som jeg har hørt flere gange, hvor du underviser i det her krabbe-eksemplet. Så når jeg er en ener, og det er jeg er en ener-ekspert i det her med især den her hjernerystelseshelinger, så er det et eksempel, hvor at tænke, det er sådan, at vi mennesker kan finde på at holde hinanden nede. Så når en krabbe ville kravle op over spanden, jamen så klippede de andre krabber kløerne af den, så den ikke kunne komme op og ud og videre i friheden. Og jeg tænker bare, det minder mig lidt om min proces i, at det ulogiske i den måde, som jeg hjælper folk med at forstå, hvad der skal til for at hele deres hjernerystelse. Og der føler jeg også sådan lidt, jeg er op ad bakke i forhold til den gængse forståelse i Danmark. Og det er jo også det, der gør mig til en fantastisk, unik hjælper til at hjælpe dem ud af senfølgerne. At jeg har fået knækket den her kode til at forstå, hvordan de følelsesmæssige sygdomme, det er faktisk der, at personen er syg, og det er faktisk desværre, når hjernerystelsen sker, at jeg skal hjælpe dem med at finde ud af, okay, hvad var det for noget følelsesmæssigt, som stoppede med at være et problem i dit liv? Og det skal vi have bearbejdet, og når vi får bearbejdet det associeret, ja, det er mange specielle ord, jeg allerede siger nu, så jeg forstår godt Danmark, de siger, what, hvad har hun gang i? Jeg lover bare, det er det, der virker også. Ja. Ej, det er fedt, og det er sjovt, det er tit det, vi hører på de interviews også, du ved, at det er tit det mindset, der faktisk, altså det har gjort en del, ligesom at kunne begynde at tænke på den rigtige måde, for os ligesom at kunne få tingene til at virke. Der er en ting, jeg vil spørge dig til, som jeg lige noteret ned, og jeg håber, det er okay at spørge ind til det. Du må selv bestemme, hvor meget du vil dele af det og så videre, men det er fordi, at jeg ved, at du også har været på en rejse med prissætning, hvor vi har snakket omkring det mange gange på coaching og i vores snakke og så videre. Har du lyst til sådan at dele, du behøver ikke dele, hvad du tager for tingene, hvis du kan ved det, men du ved bare sådan dele, hvad er det, du har været igennem på en rejse for os at forstå, sådan, hvordan du skal prissætte dig, når du rent faktisk sælger det her produkt, og også sammenlignet med andre terapeuter og så videre? Altså, jeg har forstået, hvor vigtigt det er, at jeg tør stå i det her styrke og lys i, at det er så powerfult, at det har værdien. Så jeg sælger værdien af resultatet til dem. Der er en proces i at nå til resultatet, men det er de evner, jeg har til at hjælpe dem med at integrere det i deres liv, så jeg sælger værdi og sundhed, frem for at jeg sælger timer. Og det er en af grundene til, at mit forløb det har en tilpas pris. Helt sikkert. Og så noget andet, jeg synes, det kunne være spændende sådan at dykke ned i, fordi igen, nu siger du også det her med webinars, og du fik bare et webinar til at virke, du ved, sætte tingene sammen for det til at virke, og så skaber det en omsætning. Er det nemt for dig at sidde og have webinar? For det er altid beundret lidt ved dig, når vi sender dig i forløbet. Vi har jo nogen, der sidder i vores forløb, hvor man bruger meget tid på, du ved, webinaret og holder flere, men så hver gang du har gjort det, så er du bare, det har siddet i skabet ret hurtigt for dig, du ved, i forhold til at lave webinar, hvor folk faktisk bliver interesseret, og også har lyst til at booke møder med dig og købe dit produkt efterfølgende. Hvordan har du taklet det, når du sådan har stået i den situation? Jeg har erkendt, at jeg kan blive bedre i webinarerne, så jeg har også optaget det af flere runder, og jeg har også lavet et fornyet webinar, som har et ekstra fokus, ud over det oprindelige, jeg havde for 2 år siden. Så jeg har også viljen til at vælge at lave flere webinarer, som belyser forskellige vinkler fra, hvordan det lykkes folk i at hele sig selv, deres
selve slaget på hjernen, men der er også alle dem med ledbånd i nakkevivlerne, som også har brug for ekstra information. Så ja, og så har jeg brugt min egen seneste uheld, hvor der var en, der kom til at sparke mig på trappen på Hovedbanegården, og det uheld, det begyndte jeg at tænke, Kasper, han siger nok, at det må du anvende, men vent lige til du er blevet rask. Så tænkte jeg ved jo, at jeg bliver rask. Jeg ved, hvordan jeg skal gøre mig rask. Så jeg tager bare fotos, jeg lægger videoer op på Facebook, jeg fortæller om det, jeg fik super mange kommentarer på det, og der var flere, som købte lige præcis i den der marts måned, på grund af, at jeg tør. Og det virkelig kræver også noget mod at stå frem. Her er jeg ramt og skadet, har været i knæ på jorden, på perronen, og nu har jeg desværre whiplash igen. Jeg fortæller om min rejse til, at jeg kan hele mig selv, og det er super stærkt at turde være modig og stå frem og fortælle, at det virker virkelig, den proces, som jeg hjælper folk igennem, det virker også for mig selv. Ja, det forstår jeg fuldstændig. Nu har du fået en masse værktøj igennem vores forløb, altså en masse ting, du har lært, en masse metoder, måder at tænke på osv. Hvad har det sådan betydet for dit liv som selvstændig, at du pludselig, har kunne lave din forretning på den her måde, og du pludselig har de her værktøjer ved hånden i pludselig, som du kan eksekvere på? Jeg er blevet kendt. Jeg er simpelthen blevet kendt som hende, der kan hjælpe folk ud af hjernerystelser. Og så har det jo betydet, at jeg har lært, at jeg har taget skridtene imod at få det også ud som online, hvilket jeg ikke ville have gjort, medmindre jeg havde fået jeres forskellige moduler, hvordan jeg lærer at bygge det op med et online forløb. Så det har jeg fået ud af det. Fedt, mand. Og så, jeg har 2 spørgsmål med til dig, Christine Madeleine, og det ene spørgsmål, jeg har, det er, hvis du nu kunne gå tilbage til dig selv, og lad os sige, at du var ny i forløbet på det tidspunkt, og du skulle give dig selv et råd, et eller andet, der ville gøre, at tingene ville være nemmere for dig. Og jeg tænker både, at det råd til folk, som der allerede er i vores forløb, som måske er nye, eller folk, der overvejer i gang. Hvis du giver dig selv et råd, dengang, hvor du startede på vores forløb, så begyndte at bruge de her metoder, hvad vil du så sige til dig? Noget, som du kan sige, det her, det skulle jeg forstået hurtigt. Det her, det var vigtigt, at jeg gjorde det på den her måde. Eller er der en eller anden ting, du kan pege på og sige, det var vigtigt? Ja, virkelig blive ved med at arbejde med mission statement, og få den formuleret og bearbejdet og rundet ind til den følelse, som om nu er det noget, som jeg står inde for med den person, som jeg er. Også fordi det kommer til at være så klart og tydeligt. Altså, når jeg siger, at jeg hjælper den hjernerystelsesramte med at få sit liv tilbage, uden at senfølgerne følger med. Klart og tydeligt. Så virkelig få sparring og få hjælp til at få en tydelig mission statement, og så vid, at du har nichet ned, sådan så du fokuserer på den ting, som du vil lave online forløb i, og være kendt på at hjælpe andre mennesker med. Ja. Det er simpelthen så interessant, altså man kan sige, fordi altså nu hvor jeg kender dig, og jeg ved jo, altså igen, du er ikke verdensmester i Facebook-annoncer, du er ikke verdensmester i sociale medier, du er ikke verdensmester i, alle de her tekniske marketing-ting, men du har styr på din kommunikation, og det er det, der gør, at folk de genkender, at du bliver kendt på det her område. Du formår ligesom at tage en af de førende pladser i landet inden for det, fordi du har styr på kommunikation, og det er det, du siger mission statement, det der skal styr på. Det er meget vildt, at det har så stor effekt, ikke? Ja, og det er starten af forløbet. Det er så vigtigt, at vi vender tilbage til der flere runder. Jeg har også hørt dig selv fortælle, at du er din hængende. Ja, det har jeg også. Det er god motivation, at du er forbilledet på den måde også. Tak. Lige præcis. Og så det andet spørgsmål, jeg har til dig, det er egentlig, at hvis der sidder nogen derude nu, og ser det her interview, og som måske sådan sidder og overvejer vores forløb, eller overvejer en snak med os, eller andet, er der sådan nogle råd, du kan give dem, noget du kan sige til de mennesker, der sidder derude, og som ser det her interview? Ja, jeg vil gerne anbefale dem, at have det mod til at ville få deres evner, deres hjælp ud til mennesker, og der nytter det altså ikke noget, at vi bliver ved at være usynlige, så vær sød og ture, tag en samtale med Kasper, I er også velkommen til at kommunikere med mig, og fordi vi skal være synlige for, at folk ved, at vi kan hjælpe dem med det, som vi har på hjerte. Det er et perfekt svar. Jeg ved, der sidder nogen derude nu, som også sidder og tænker, jeg vil gerne følge med i, hvad Christine Madeleine hun foretager sig fremadrettet. Hendes forretning også, så jeg også kan følge med i, hvad hun kommer til at foretage sig. Så hvis man sidder med den følelse derude lige nu, hvor kan man så finde dig henne? Hvor lægger du ting op henne, så man ligesom kan følge lidt med? På min Facebook, min åbne side, der er man selvfølgelig velkommen som ven. Og ønsker man også at være i den lukkede gruppe for hjernerystelsesramte, der skaber deres nye gode liv, så lægger jeg gerne et link op. De er så velkomne. De kan også bare google mig.
Perfekt. Christine Madeleine, jeg vil sige tusind tak, for at du har lyst til at bruge et kvarter sammen med mig i dag, og lige dele ud af de her erfaringer. Jeg er sikker på, at rigtig mange kommer til at tage de her ting til sig, og kan bruge dem til at få mere succes med deres selvstændige virke også. Så dejligt, du har lyst til at dele det med os i dag. Tak, det var en fornøjelse. Tak for samarbejdet. Og jeg er glad for min 100K award. Tak. Det er godt. Vi ses. Vi ses.